Jeg har lige fået Luna ind. Hvis der er nogen, der kan høre hende, så står hun herinde. Hun er en pudelhund, en lille dværgpudel. Og nu er hun selvfølgelig nysgerrig på, hvad nu det, når kameraet kommer ned. Hun er 2,5 år gammel, og hun har et stort, stort issues med at være alene hjemme. Det kan være svært at høre, hvad jeg siger. Det undskylder jeg. Men hun er her jo af en årsag, og hun er lige kommet, som for 10 minutter siden. Nu går jeg lige ind til hende. Skal jeg se her. For at få lidt ørenlyd. Det vi egentlig skal, lige så stille og roligt, det er, at vi skal jo selvfølgelig træne her alene hjemme, sammen med Vilma her. Nu står hun oppe som en lille cirkushund, og oppe og dufter til kameraet. Ja. Det der, det er jo, hun har det jo ikke godt inde i kroppen, og det lyder jo også, men de har det jo ikke godt. Altså, når de opfører sådan noget. Det, der ligger i det, det her spørgsmål er, hvad vil jeg gøre ved det her? Altså, hvordan træner vi alene hjemme? Og det kommer vi til at træne. Det næste 14 dage. Jeg skal tale imellem gøene, ikke? Det er træne de næste 14 dage. Og det kommer vi til at få se inde i vores VIP Academy. Altså inde i vores online hundetræning. Der kommer I til at kunne følge hende her i, hvordan får vi hende til at holde op med det her. Hvordan får vi hende til at hvile sig selv? Hvordan får vi hende til at få større brystkasse? I kan ikke se det nu inde i VIP Academy. Det kan I ikke, men vi kommer til at filme det, så I kan se det. Hvad er det, vi kommer til at gøre ved det her? Så jeg vil bare lige, det er ikke en hel masse om, hvad jeg gør nu. Det skal jeg nok vise jer. Men det er bare lige for at fortælle jer, at det er altså det, vi har med at gøre. Og det er ikke, det der, det er jo ikke kun noget med, at hun skal være alene hjemme. Hun ejer jo ikke tålmodighed. Som I ejer ikke tålmodighed. Fordi det, der kommer til at ske, kan jeg godt sige, det er, at når vores hund ikke har tålmodighed, så er det fordi, vi kommer til at belønne dem for det, de gør der. Altså gør. Vi har reageret på det. Enten har vi kigget på hunden, eller også har vi set. Altså, vi har set på hunden, vi har røget ved hunden, eller vi har sagt noget til hunden. De tre ting. Hvis vi har gjort bare en af de tre ting, så har vi belønnet hunden for det, den gør. Det, jeg ikke gør nu her i hele videoen, det er, at jeg kigger slet ikke på hende. Det betyder ikke, at hun stopper. Fordi hun har 2,5 år. Hun har god erfaring med, at jeg skal bare gø længe nok. Så skal ham tosset og kigge på mig. Og nej, det får hun slet ikke hos os. På nogen måde. Det vil sige, hun får egentlig lidt en kold tyrker på den konto. Men nej, det er ikke sådan, du får opmærksomheden. Til gengæld, hun trækker jo selvfølgelig også, det er klart. Alle hunde, der heller ikke kan være alene hjemme, de trækker over os. Fordi de har ikke brystkasse nok. De har jo ikke tid til alle de ting, der skal til. Nu begynder hun at snuse til mig og sige, hvem fanden er du egentlig? Altså, fordi vi har ikke rigtig lært hinanden at kende overhovedet. Men det kommer vi til. Så I kan følge hende inde i vores VIP Academy, når det kommer ind, og jeg skal nok sige til, når det er der. Så det var egentlig bare det, at jeg ville sige til jer, hvad er det, vi har med lige nu, ikke? Så det er det. Så nu vil jeg starte med lige at give hende noget mad, så vi er i gang. Så vi ses derude.